dag vil jeg gerne fortælle jer om Platons hulelignelse. Det er en historie, der er skrevet af filosofen Platon, der levede ca. 400 før Kristi. Og den går ud på følgende. I skal forestille jer, at der langt under jorden er en stor grotte. Den her grotte den ligger så langt under jorden, at der ikke kommer noget sollys ned, selvom at der går en lille gang op til overfladen. Nede i den her grotte, der sidder der 3 fanger, og de er lænket fast. De har siddet der hele deres liv, og de er lænket sådan, at de ikke kan se på hinanden, og de ikke kan se andet end endevæggen på grotten. Inde i den her grotte er der et bål, som er det eneste, som giver lys derinde. Der er også en mur, og bag den her mur, der går der andre mennesker, som holder figurer oppe over muren, som sender skygger over til endevæggen. De her skygger af forskellige figurer, det er det eneste, som fangerne nogensinde har set. En dag så bliver en af de her fanger løsladt, og han bevæger sig op af grotten og ud op på overfladen. Det første, der sker, det er, at han bliver forblændet af solen, som stråler herude. Og der går rigtig lang tid, før hans øjne vender sig til solen og til dagslyset. Men heroppe, der ser han den virkelige verden, den sande verden. Så vil den her oplyste fange selvfølgelig gerne ned og befri sine medfanger og fortælle dem, at den verden, de har levet i, er en illusion, og der findes en anden sand virkelighed. Problemet er bare, at de andre fanger, de vil ikke befries, og historien ender faktisk med, at de slår den oplyste fange ihjel. Og det er Platons hulelignelse, og den kunne jeg godt tænke mig, at I tænkte over, til vi ses næste gang.